Oh. Ah, da war auch. Oh. Nur Olympisch auch noch. Hilfe da. Oh, was? Oh, Kopf. I gave so fast. I fuck. Fuck him, though. Was he keeps the gun to do? Angelina, jeg respawner bare lige i sengen. Ja, vi kommer hen, vi kommer hen. Ja. Det er nemlig kommet med splæksprut. Splæksprut. Blækkesprut. Blæksprut. Incoming! Og der er bare helt blot her. Vi er længere op, hvis vi vil finde den. Så må vi gå længere, daddy. Jeg kan simpelthen ikke komme op. Nope, jeg må ikke komme op. Jeg må ikke komme op! Må du sgu lære at svømme op, mand. Kan du lige møde nogle gobler igen, eller hvad? Vi kan da godt lige hilse på et par gobler, hvis... Skal vi hilse på et par gobler, som... Og finish it with, you know what I mean? Vi vil bare lave en ny raft i morgen, finde et par gobler, så skal vi ned og hygge. Du burde næsten prøve at se, hvad de gør ved en, mand. Den hele skærmen, den blev bare videt, så er det bare en lightning over det hele, mand. Det er fucking vildt. Hold kæft. What the væk. Fuck, mand? Så den var væk. Lige pludselig så den bare under, og så den ikke. Åh, nu er den væk. Øj! Hvad fanden laver den? Nå, den er bugget. Åh, lad os se, hvor søge de er. Au! Au! Du slår mig ihjel. Jeg har ikke skide liv. Au, au. Nu er jeg helt knækket. Prøv sådan, du kan svømme fra dem. Prøv du. Kom nu. Det tør jeg jo ikke, din kyld. Hvor meget liv har du tilbage nu? Ja, under. Jeg har sådan en minimal. Okay, ja, det var ellers meget godt. Åh. Åh. Ristet, mand.